Det er formiddag, klokken er 9, og hele personalet på Hospice Sydfyn i Svendborg er samlet til morgenmøde. På mødet deltager både sygeplejersker, læger, pedel, kok. Skal vi have rabarbersuppe med hjemmelavet vaniljeis? Nej. Og dansere. Og hospicepræsten. Jeg er gudstjeneste i dag klokken 14.30, og det må jeg jo gerne sige ude på stuerne. Og hvis jeg skal besøge nogen, så er det jo bedst her til formiddag, fordi over middag, der går det med gudstjeneste. Og jeg kan se, at der er en hel del nye, også som jeg ikke kender, så I må endelig få sådan spørge, om der er nogen, der skal snakke. Det var faktisk en patient, der i efteråret sagde, og hun er ateist, ikke? Også, men jeg er jo altid inde og besøge hende, også, og som hun siger, du er et menneske, der kommer udefra, og som man bare kan snakke med. Altså, du har ikke en dagsorden. Sygeplejerskerne og psykologen og lægen, og fysioterapeuten, de kommer ind, fordi de skal noget. Altså, de har en dagsorden. Så du er bare et menneske, man kan tale med om alt muligt. Hanne Thorsen er en ud af i alt 18 hospicepræster i Danmark. De findes i Frederikshavn, Aalborg, Hvide Sande, Skive, Randers, Aarhus, Rønde, Vejle, Esbjerg, Haderslev, Odense, Svendborg, Bandholm, Dianalund, Roskilde, Frederiksberg og Hellerup. Som alle sine kolleger er Hanne Thorsen også almindelig sognepræst en del af tiden. Hun er ikke i tvivl om, hvad hendes vigtigste opgave er i samtalerne med hospicepatienterne. Jeg tænker netop, at min opgave er at lindre. Og det vil sige, det kan jo ikke lindre meget, hvis jeg går ind med min faste, sådan, ja, det jeg synes lindre, det lindre. Jeg bliver nødt til at lytte til, hvad kan være hjælpsomt for dig? Hvad kan være virksomt for dig i den her situation? Hospicepræsten står til rådighed for alle, der har lyst til at tale. I dag taler Hanne Thorsen med Frank Henriksen. Han vil gerne nå at blive gift med sin kæreste. Vi meldte os jo ud af folkekirken. Jeg ved ikke, hvorfor, men sådan helt præcis. Jeg tror, det var, fordi jeg ikke ville betale til det, eller ja. Et eller andet. Og Colette, det var, fordi sådan, hun blev mere spirituel eller noget. Ja. Men nu kan jeg godt mærke, nu så jeg tilbage. Ja, det gør du. Ja. Ja. Også på grund af ham, den lille. Ja. Han skal konfirmeres. Ja, ja, min søn der. Ja. Så, og han er meget troende. Er han det? Ja. Ja. Så det tænker du også i forhold til begravelse og sådan noget på ja. Det tidspunkt, at så skal det faktisk også være fra en kirke ja. Og det ritual, som hører ja, til? Ja, jeg begynder at tænke de tanker. Ja. Jeg troede ja. Det ikke. Jeg troede ikke, jeg ville det. Nej. Men det kommer tilbage til mig. Ja. Altså hele det kristne grundforløb. Jeg har jo ikke levet med andet, nej. Siden jeg var barn. Nej. Men så da jeg blev voksen, så tænkte jeg, det er også noget, det interesserer mig ikke. Nej. Men når man så kommer tæt på døden i den anden ende, ja. Så begynder der altså at ske nogle ting. Ja. Det her, det ville jeg ikke kunne tale med personalet om på den måde. Jeg kan godt føre nogle samtaler, men det ville aldrig kunne komme derhen, hvor det skulle hen. Hvordan man vil afslutte de sidste del af livet. Så det er jeg glad for. Kollegerne på Hospice Sydfyn oplever også, at præsten har betydning. Altså, jeg synes, at et hospice uden en præst ville være et noget mere fattigt hospice. Jeg synes, hun har en meget stor plads for både os som sygeplejersker og for patienterne og for deres pårørende. Det er en stor lettelse, og de dage, han er her, at vide, at hun kommer med den åbenhed og rummelighed og med de ting, som hun kan, og giver patienterne det, fordi at vi ved, at det supplerer det arbejde, som vi gør. Velkommen til gudstjeneste på hospice. Vi begynder med at synge nummer 28. Nummer 28. Hospicepræsten holder gudstjeneste cirka hver tredje uge. Det foregår hver gang med både pianist og kirkesanger. De patienter, der ikke har lyst eller kræfter til at være med i fællesrummet, kan følge gudstjenesten på tv-skærme i deres egne stuer eller andre steder i huset. Der står han og venter på os for enden af vores livsvej. Vi får mange snakke om døden og hvad der er efter døden, forestillinger om livet efter døden. Selvfølgelig er der ofte meget angst omkring, hvordan skal det slutte, bliver der smerter og så videre. Men der er også forestillinger om og tanker om, jamen, er der noget bagefter? Og der spørger jeg som regel, hvad kunne du ønske dig? Hvad kunne du ønske dig, der var? Og de aller fleste, de ønsker sig, at de bliver mødt. Og når de bliver mødt, så er det, at de bliver mødt af en af deres kære. Altså en af dem, der er gået forud. Som en sagde her for ikke så længe siden, så ja, jeg regner det med, at hele velkomstkomiteen står parat, når jeg kommer over på den anden side.